Nielsen bliver den første danske vinder af Le Mans siden Tom Kristensen i 2013. 11 år ventede vi, så tog han den. Niklas Nielsen og Ferrari vinder Le Mans. Fuck, det er fedt, mand. Jamen, det er ubeskriveligt, det her. Hold nu op. En kæmpe præstation af teamet. Fuck, det er sygt. En præstation af Niklas Nielsen her. Han sad ude i bilen på det allermest kritiske tidspunkt. Det var ham, der kørte den over stregen. Det var ham, der sad der, da døren pludselig ikke ville lukke. Det var ham, der sad der, da strategien måtte laves fuldstændig op. Det var ham, der tog beslutningen om at køre på sliks i regnvejr. Men altså, Og komme foran. hvor er det en kæmpe, kæmpe præstation, det her. Hold nu op. Hvor er det hård kost, det her. Øj, så bliver det vildt. Prøv lige at se ham her. We did it! We won the ball! Again! Again! We won the ball again! Yeah! Cool down. Wait 51 for the parade. Wait 51 for the parade. You're incredible. Fuldstændig fantastiske billeder af Niklas Nielsen, der tårerne løb ind i bilen. Han sagde, I got this. Ham kan de godt stole på. Ja. 14 sekunders forspring til Lopez, der gjorde, hvad han kunne. Toyota så den komme, så der var en halv times tid tilbage.